Vi har lavet sådan nogle fremragende kopper her i Liberal Alliance, hvor der blandt andet står frihed, fordi friheden er jo central for os liberale. Der er mange, der tror, at det er det eneste, vi går op i, at det er bare sådan friheden til at være sig selv nærmest. Men der er en grund til, at vi på bagsiden af koppen har skrevet ansvar på, og for mig at se, er det vigtigste i at være borgerlig, det er, at man tror på det personlige ansvar. Og det er sådan set derfor, friheden er vigtig, fordi det er, friheden er forudsætningen for, at man kan tage ansvar. Og forestil dig lige at have frihed uden ansvar, det vil være noget værre bras. Frihed og ansvar, det er vejen frem.